tunge. Sorry, 25. Det var på 25.000 liter, fordi de der lastbiler kørte forbi. Sådan. Ja, du kan se, nu kommer vi faktisk op her på 25.000 igen. Men det kan svinge lidt op og ned. Hej. Godt at se dig. Godt at se dig. Og du står klar med dimsen. Ja. Jeg er meget imponeret over dimser. Ja. Og der samler data, men lad os lige forklare. Det er den her måler. Det er i virkeligheden ultrafine partikler per kubik centimeter luft. Det vil sige, hvor mange ultrafine partikler er der i et luftvolumen på størrelse med en terning. Og nu kan du se, nu ligger vi på de der 13-14.000 partikler per kubik centimeter. Er det godt eller dårligt? Det er ikke godt. Okay. Når vi snakker rimelig ren luft i Danmark, så ligger vi omkring 2.000 partikler per kubikcentimeter. Det var også det, som jeg målte hjemme i min villahave i Brøndshøj i udkanten af København, før jeg kørte herind. På en dag med vind som denne her, der er endda en stor fortynding. Havde der ikke været så meget vind, så kunne vi have ligget væsentligt højere. Så det her, det er ikke god forurening. Det er noget, man ikke skal opholde sig længere tid i end højst nødvendigt. De her ultrafine partikler, de er særligt sundhedsskadelige, fordi de når ud i vores allerfineste forgreninger af lungerne og bliver optaget i blodet. Så udover at give inflammation i lungevævet, så cirkulerer de rundt med blodet og kan i virkeligheden nå alle organer i vores krop. Og de øger risikoen for alvorlige luftvejslidelser, hjerte- og karsygdomme, blodpropper, men også en lang række andre mere kroniske lidelser som diabetes 2. Også i virkeligheden skader, hvis kvinder i løbet af svangerskabet bor i nærheden af stærkt trafikerede veje. Så der er en lang række sygdomme og i øvrigt også dødsfald, vi kan relatere til den her forurening. Og derfor skal man inhalere så lidt som overhovedet muligt af de ultrafine partikler. Men så står vi i det forkerte sted. Vi står her i starten af Nordhavn, og hvor der er lastbiler, der kører ligesom rigtig, rigtig mange hver eneste dag. Det kører lige forbi her. Så det er ikke godt for os, at stå her lige nu. I forhold til luftkvalitetsmålinger, så er det jo et godt sted, vi står, fordi vi får nogle klare udslag. Her vi kan sige, at vi har været oppe på 10 gange over det, som jeg så hjemme i min villahave i udkanten af København. Vi har faktisk været oppe på et minut gennemsnit på 22.000 ultrafine partikler per kubikcentimeter. Det er cirka 10 gange så højt, som der er ude i villaområderne. Og det er altså en forurening, som du selv var inde på, det ikke er godt, vi står og inhalerer. Der står vi det gale sted fra et luftkvalitetssynspunkt. Hver af de her partikler, der ryger ned i lungerne, de skaber en lille smule inflammation. Og det er altså noget, hvor man indlader mange af dem, så bliver man alvorligt syg. Så det skal man undgå. Hvad er grænsen? Hvad er den gode grænse her i København? Man kan sige, at for ultrafine partikler kan man faktisk ikke fastsætte en grænse, fordi at hver en partikel giver skader. Luftforurening med partikler er også klassificeret som kræftfremkaldende på niveau 1. Det er højeste niveau, samme niveau som rygning og asbest. Så der er ikke nogen nedre grænse, hvor man kan sige, nu er man sikker. Man kan bare sige, at man skal inhalere så få som overhovedet muligt. Og derfor skal vi også have bugt med forureningskilderne. Og når vi snakker i de indre bydele, der er det vejtrafikken, der er den største kilde. Men jeg tænker, i forhold til byggeprojektet her i hvert fald, der vil det være lastbiler med en masse jord og grus og sand. Okay, jeg ved, at vi skal stå her ligesom i længere tid, i flere dage, for at samle ligesom en fornuftig sæt data. Ja, ja. Men hvad kan vi ligesom opleve her i dag med maskinen her? Det vi kan sige ud fra de her luftkvalitetsmålinger, det er, at selv en dag som denne her, hvor vi faktisk har en konstant halvkraftig vind, måske en 5-7 meter per sekund, der ser vi altså alligevel en væsentlig luftforurening. Og det skyldes jo, at vi står tæt på en trafikeret gade, hvor der hele tiden kører biler. Nogle af dem uden partikelfilter, de udleder en masse af de her ultrafine partikler. Og det er jo i virkeligheden et spørgsmål om at få filtre på bilerne, hvis vi skal leve op til det her, og selvfølgelig færre biler på fossile brændstoffer. Og ideelt set færre biler i det hele taget. Ja, den var lige op på 17.000. Men det er rigtigt. De biler, vi skal kigge efter, der giver den forurening, vi måler nu, det er biler, der er et stykke dernede af, fordi forureningen, vinden går... Så kommer den vej. Ja, okay. Så. Men de store lastbiler, som kører ind i Nordhavn, hvor mange af dem i København har? Der ved jeg faktisk ikke præcis, hvor mange der har partikelfilter. Jeg tror ikke nødvendigvis, der er nogen, der har det overblik. Men er det et krav, at de skal have dem, eller er det et krav, der kommer? Som det er i dag, er det ikke et krav. Ah, okay. Det er et krav, der bliver indført. Det kommer faktisk fra
2023, tror jeg, det nye krav. Ah, okay. Og så igen fra 2025 strammet til, hvorefter de alle skal have partikelfilter på. Men det, man skal være opmærksom på i forbindelse med store byggeprojekter, det er, at man indimellem laver nogle transitruter, hvor man fritager de tunge køretøjer fra at have partikelfiltre. Og gør man det, så betyder det jo i virkeligheden, at de kan forurene rigtig meget. Et tungt køretøj uden partikelfilter, det forurener 50-100 gange så meget som et med partikelfilter. Wow. Så man skal være særlig opmærksom på, at der er et krav om partikelfilter til alle tunge køretøjer, og der ikke er nogen, der bliver fritaget i en transitrute, når man skal gennemføre et byggeprojekt. Er det et eksempel på det inde på Nordhavn? Er det en vej, som er undtaget? Der har været en transitrute, som faktisk var Nordhavns vej, i miljøzonen. Jeg ved ikke, om den også fremover vil være en transitrute, eller om man har lukket den og lukker den i forbindelse med stramningen af miljøzonerne. Det må man læse på Miljøstyrelsens hjemmeside. Lige den del af det har vi ikke været så meget ind over. Men det vigtigste er, at man får strammet det, får krav om alle tunge køretøjer og partikelfiltre, og der ikke er nogen undtagelser. Hvor ligger København hen? Ligesom på det europæiske plan. Jeg siger ligesom tunge krav i tyske byer, også i Frankrig. Hvor ligger vi hen i Superligaen for miljøkrav for lastbiler? Ja. Man kan sige, at vi er bestemt ikke i Superligaen, desværre. Vi er ikke engang ned i Superligaen. og det skyldes egentlig ikke kun lastbilen, det skyldes, vi er meget langsomme til at stille miljøkrav til tunge køretøjer. De miljøkrav, vi har nu, de er håbløst forældede, og de gælder kun de allerældste tunge. Sorry, 25. Det var på 25.000, fordi de der lastbiler kører forbi. Sådan. Ja, du kan se, nu kommer vi faktisk op her på 25.000 igen. Men det kan svinge lidt op og ned. Nu får vi desværre lidt mere frisk luft ind. Desværre i forhold til målinger. Man bliver jo miljøskadet af at måle. Men man kan sige, at vi ligger bestemt ikke i Superligaen, når vi snakker om miljøzoner og miljøkrav til trafikken. Vi kan starte med personbiler. Man har overhovedet nogen krav til personbilernes forurening i København. Du kan køre med den allermest osende personbil, du overhovedet kan finde, og køre tværs igennem byen. Der er ingen miljøkrav. Til sammenligning er altså 260 byer i Europa, der har krav til personbiler. Vi er ikke med. Og når vi snakker lastbiler og varebiler, så er vores miljøkrav altså håbløst forældede. Og endelig så er der jo det med brændstof. Nu har jeg målt i det meste af Europa i byer. Jeg har også målt i Mexico. Og man kan sige, at i Mexico, der har man faktisk, når vi snakker udstødningspartikler, renere luft, end man har i København. Fordi de har næsten ikke nogen personbiler på diesel. De har nemlig ligesom USA primært benzinbiler. Hvem gør det rigtig, rigtig godt i forhold til miljøzoner i byer? Man kan sige, at London har indført det, de kalder ultra low emission zones, hvor de går ind og kigger på, at man skal kun have de nyeste køretøjer, der har effektive filtre og katalysatorer, og man skal også kunne indføre zoner, hvor det er nul emissionskøretøjer, der kører, det vil sige alene elektriske køretøjer, og så selvfølgelig cyklister og fodgængere. Så de er rigtig, rigtig langt fremme. De har også haft nogle luftforureningsmål, der er større end os, for det er en større by med mere trafik og endnu dybere gaderum. Men de er nok champions, og dem vi skal lade os inspirere af for at komme videre. Tyskerne er også rigtig, rigtig godt med fremme. Ja. Når du står her, og vi har set op over 25, er det for dig, som måler hele tiden, som er ekspert på området, er du ligesom chokeret, at du er bare, ja, det er typisk Nordhavn det her, ikke? Man kan sige, at der skal meget til at chokere mig efterhånden, fordi jeg har målt i det meste af verden. Men det, der ærger mig rigtig meget, det er, at vi står her i 2021. Vi har partikelfilter, vi ved, kan fjerne 99% af forureningen. Og hvordan katten kan det være, at vi stadig ikke har de partikelfilter på alle de dieselkøretøjer, der kører her i København? Det skulle være Europas grønne hovedstad. Politikerne holder den ene skåltale efter den anden om, hvor grønne vi er. Jamen, hvorfor er det så, vi ikke har det? Hvorfor er det, at kommunen ikke engang må stille krav om partikelfilter på private dieselbiler? Det er simpelthen regeringen, der nægter at give kommunen den mulighed. Kommunen vil gerne, men de må ikke. Og det er rigtig ærgerligt. Så jeg vil sige, det er ikke fordi forureningen er høj, sammenholdt med mange andre byer, hvor jeg har målt. Men det burde jo være uendelig meget lavere. Vi er det rigeste land i verden. Vi vil gerne den grønne omstilling. Vi har løsningen. Jamen, hvorfor katten er det så, filterne ikke er på alle bilerne her bag os? Så det er det, der chokerer mig egentlig mere end forureningsniveauerne, at politikerne ikke har handlet. Og så med udsigten til 720 lastbiler igennem København. Nogen med partikelfilter, nogen uden, lige meget. Yderligere tung trafik, det vil give en lang række ulemper.
både mere luftforurening, hvis de ikke har effektive partikelfilter og effektive katalysatorsystemer, men også i form af en øget risiko for uheld. Det vil give mere støj, flere vibrationer, folk vil føle sig mere utrygge, der er måske nogen, der lader være at cykle, fordi de bliver bange. Så det er jo på ingen måde en positiv ting, og det er ikke noget, som vi er særlig glade for hos Rådet for Grøn Omstilling. Vi havde håbet, at man kunne få sejlet det meste af materialet til Lynetteholmen, hvis den nu skal bygges. Men det har vist sig at være ganske vanskeligt, fordi at materialet tages fra mange forskellige steder, og så skal man alligevel køre det derhen til, hvor det skal udskibes. Og det vil også give en masse trafik. Men jo mindre tung transport i København, desto bedre. Både for folkesundheden, men også i hele taget for at skabe tryghed for os bløde trafikanter. Nå, jeg fik ikke en happy ending på historien her, men jeg fik desværre, info, desværre. Jeg blev klogere. Super, super. Tusind tak for det. Selv tak. Men lad os tage støjen. Vi har rykket os lige rundt om hjørnet her, stadigvæk i starten af Nordhavn, fordi det handler ikke kun om luftforurening. Jeg har også en støjmåler med, og det vi kan se her, når den lige har kalibreret, det er, at vi er oppe over 80 dB, og det er langt over den vejledende grænseværdi. Men der sker ikke noget. Der er ikke nogen lastbiler, og den er ret til det. Det er rigtigt, men lige bag os, der er en støjende gravemaskine, så man kan sige, at det er i høj grad, det er sådan selvfølgelig også påvirket af, at vi snakker og prøver at overdøve støjen. Okay, det er fair nok, men at de arbejder bagved. Det er ikke det, vi skal dokumentere i dag. Vi skal dokumentere forskellen, når de store lastbiler kører forbi. Vi har en grænse på 40 decibeller her i København for industristøj. Og jeg har hørt, at By & Havn i forbindelse med Lynetteholm og alle de lastbiler, de ansøger om en 14-50 decibeller. Er det en voldsom stigning fra 40 til 50? Hvordan virker decibelsystemet? Det er en meget voldsom stigning, og det skyldes altså, at decibelskalaen er logaritmisk. Men når du kigger på lydtrykket, så er det faktisk sådan, så 3 decibel stigning, det er en fordobling af støjen. Så når du har 10 decibel stigning, så har du altså 3 fordoblinger, det vil sige 2, 4, 8, det vil sige 8 gange højere. Og her har faktisk 10 decibel, så det er lidt mere end 9, så vi har knap 10 gange højere støj. Og vi har en grænse på veje i København, som er været 58 decibeller for vejtrafik, eller hvad? Okay. Ja. Det er super fedt at bare få en eller anden form for fornemmelse for den larm, vi kommer til at opleve med 720 lastbiler. Så vi peger den skal man pege den den vej, eller skal man pege den den vej? I vil jeg bare gå ud her. Ja, okay. Så her kom vi altså op over 85 dB, hvilket er utrolig meget støj. Og det er også sundhedsskadeligt, selvom man måske ikke tænker så meget over det. Og det skyldes, at støj det sætter hele kroppen i alarmberedskab. Vi får stresshormoner ud i blodet, og det øger risikoen for hjertekarsygdomme og blodpropper. Og hvis nattesøvnen bliver forstyrret, så øges risikoen også for angst og depression og forskellige mentale lidelser. Og derved så er støj faktisk også et problem, der slår alt for mange danskere ihjel hver eneste år på grund af stressrelaterede lidelser. Men der er rigtig mange steder, hvor grænseværdierne er overskredet i København. Det er knap halvdelen af alle boliger, der faktisk ligger og er plaget af støj. Godt halvdelen af alle boliger i København, lidt under, er plaget af støj på over den vejledende grænse på 58 dB. Så det er et stort problem. Det er der heller ikke nogen, der lægger skjul på. Støj, det er den næststørste problem, når vi snakker helbredseffekter. Luftforurening største, støj er det næststørste. Og det er noget, der er svært at gøre noget ved, fordi trafik, det støjer. Selv elbiler støjer også. Der er måske ikke så meget motorstøj, men så er der rullestøj. Og altså noget dækkende rør ved kørebanen. Så selvom vi støjer mindre i skridten rigtig langt, så kan de heller ikke løse støjproblemet. Der er vi simpelthen nødt til at få noget mindre trafik. Og udfordringen er jo så, at de store byggeprojekter, de giver meget mere trafik og meget mere tung trafik, som er den, der støjer absolut mest. Nu har den været over 75, stort set helt, ligesom som gennemsnit. Er det højt? Det er meget højt. Og det er noget, hvor hvis folk de boede her bag mig en bolig, og gennemsnittet det lå på bare 70, så er det noget, der vil give dem en markant øget risiko for at få en alvorlig stressrelateret lidelse. Det kan som sagt være hjertekarsygdom eller blodpropper.
men det kan også være stress eller angst eller mental lidelse. Og det er rigtig uheldigt for samfundet, fordi når folk de bliver syge, så kan de ikke passe deres arbejde, og samtidig skal de have behandling. Og så er selvfølgelig også en personlig tragedie, når folk bliver alvorligt syge. Så støj er et problem, vi skal tage meget højtideligt, og som man arbejder med fra kommunens side. Men vi kan jo se omkring os, der er bare meget trafik i en by som København. Vi har mange byggeaktiviteter, og det er jo selvfølgelig alt sammen noget, der er med til at forøge støjforureningen, og derved det antal mennesker, der bliver alvorligt syge af støjen. Jamen, det er noget af en stigning for rigtig mange københavnere, ikke? Hvis de lastbiler får lov til at køre, hvis Lynetteholm får lov til at blive til noget. Ikke? Og man gør jo så ondt værre ved at komme flere tunge lastbiler ind i bybilledet, det er der ikke nogen tvivl om. Det gør både, at dem, der er plaget af støj, vil blive mere plaget af støj, og det gør selvfølgelig også, at beboere, der måske ikke før var så slemt plaget, de kan blive plaget af støj. Kåre, tusind tak for det. Selv tak. Selv tak. Ha' det. Hej.